Okay. Noget basis utility fra hvordan man kaster nogle forskellige smokes, molotovs, flashes, og hvorfor I kaster dem. Det er fuldkommen lige meget, eller ikke fuldkommen, men det er rimelig lige meget, i hvert fald hvis du spørger mig, at kende en bestemt smoke, hvis du ikke ved hvorfor og hvornår du skal kaste den. Altså jeg kan kende alle lineupsne i verden, men hvis jeg ikke ved hvornår jeg skal kaste dem, så er det lidt ligegyldigt. Så hvornår skal jeg smoke vindue fra top mid, og hvornår skal jeg smoke vindue fra spawn, og hvornår skal jeg smoke top kont fra herude, og her, og hvornår skal jeg smoke top kont fra top mid, hvornår skal jeg smoke køkken B-vinduet her, og hvornår skal jeg ikke gøre det? Hvornår giver det mening for mig at kaste en bestemt combo, og at nogle smokes er designet til at blive kastet med bestemte, eller på bestemte tidspunkter, og sammen med andet utility. Så jeg vil gerne starte med en helt normal combo, man kan lave på A-side. Så man kommer herop, hopper op i de her trappetrin, og så går man hen til den her traphæl, går helt ind, så jeg plejer at holde W'en indtil jeg kan komme længere, og så giver jeg slip. Så vender jeg mig om, så finder jeg det her sorte mærke. Du kan sigte på mærket, men du kan også sigte lige til venstre. Så lav et højre og venstre klik jump throw. Og så bagefter det, så skal du sigte herop på den der firkant, og lave et venstre klik throw. Så er det smukket jungle og stairs. Ja. Og så og det er vigtigt at vide, at du skal have 2 smokes for det, så du skal lige spørge en teammate om en smoke. Og generelt så er junglesmoken mere vigtig. Men den her, bestemt det her lineup, er ikke helt så godt uden en stair smoke. Eller en spillover. Hvis jeg lige kaster den her smoke igen. I kan se, den lander meget ude på venstre side. Så der er sådan en gap her. Hvilket er derfor, at den altid er kastet sammen med den stair smoke, jeg lige viste. Fordi den her stair smoke kommer til at kaste sig som et vandfald nedover og dække det her område. Den kommer ikke til at gå ned i sandwich, hvilket er meget godt. Men den kommer bare til at falde herned og dække det her gap, som den her smoke efterlod. Den kommer til at efterlade. Så det er en meget normal combo. Det er sådan det vigtigste for at execute de her 2 smokes. Det er vigtigt at vide, at vi kaster de her smokes, fordi vi netop ikke vil have det her kontrol. I hvert fald ikke lige nu. Kaster den her smokes, så spillerne herom, midtspillerne, connector-spillerne, vinduespillerne og kortspillerne, der roterer ind rimelig hurtigt, ikke kan hjælpe A-side-attacket, eller de får meget svært ved det. Selvfølgelig kan det altid ødelægge vores smoke-granater. Der er jo altid... Du skal altid være opmærksom på, at de bare kan... Men det skal vi også vide, når vi kaster dem. Det er ikke altid, der bliver lavet en lyd, når den ødelægges. Man kan også... hvis man er god nok, så kan man også ødelægge smokesene, uden at den laver en lyd ved at bounce på jorden. Men det er sådan det her meget normale combo. Prøv at vise det igen. I det her hjørne med den her traphæl. Den traphæl, der er længst væk. Der er selvfølgelig kun én. Okay. Og så finder jeg sorte mærke. Mellem det her finder jeg kors. Sorte mærke til venstre. Eller på mærket. Højre og venstre klik jump throw. Stair smoken altid først. Så sig herop. Og så et venstre klik throw. En lille ting, det er, at vi skal huske, at de sagtens bare kan blokere vores stair smoke. Så hvis vi ikke er opmærksom på det, så kan det gå grueligt galt. Og anden smoke, jeg viste, er en normal vindue smoke.
ikke lige instants, den burde I at kende. Men hvis I ikke kan, som der er mange der ikke gør, eller ikke har et spawn til det, så kan I altid komme her venstre side, eller nej, foran skraldespanden. I kan se i den her tykke streg. Gå ud til venstre for den, indtil den kommer her, så er det gule og det røde, den er sammen. Så holder I inde D, og så jump throw. Det er en meget god window smoke. Den her kan blokkes. Det kan godt. Med det absolut bedste spawn, så kan AVP'eren nok gå ind og blokere den. Så jeg skal ikke regne med, at den er virkelig... Jeg skal forvente, at de kan gøre det. Du selvfølgelig have nogle spillere, der er gået her, men det vil være dumt for dem at peek før smoken er oppe, hvis AVP'eren holder. Men selvfølgelig igen, AVP'eren holder ikke, hvis han prøver at blokke smoken, så sådan lidt mind games. Det kan være, at du også kaster en top mid smoke, så spillerne herude kan komme helt ud, men så kan han stadig nå at blokere vinduesmoken her, og så gå tilbage og holde. Det er derfor, man kaster smokesene instantly. Så er der 2 top mid smokes, så hvis man går ved siden af, til venstre for skraldespanden, eller bare ved siden af skraldespanden, så sætter man op på toppen af de her tænder, bare et venstre klik kast. Du kaster igen den her smoke, fordi så kan du push helt herud. Du kan sidde foran smoken, du kan gå om bag kasserne nu. Der er intet, der sådan stopper dig for at gå igennem smoken. Og så kan du tage nogle fights. Bare fordi der er en smoke her, så betyder det ikke, at du ikke kan gå kort. Den her smoke betyder dog, at AVP'eren ikke kan gå for et spawn pick. Altså snart det bedste spawn, så kan ikke bare komme løbende ud og pick vindue, fordi du kaster nemlig den her smoke. Hvis du ser tier 1 event, så kaster spillerne top mid smoken instantly, ligesom vinduesmoken, smokesene, men det er ikke så vigtigt at lære instant top mid smokene som vinduesmoken. Den instant vinduesmoke er meget vigtigere. Men du kan også kaste top mid smoken ved at komme herover. Så du kan sige til et hold, hvis for eksempel A-løg, at jeg smoker top mid. Det er bare, gå herind, ikke herind, det her det er forkert. Herind, stik på toppen af den her antenne, der er sådan, det var en 3, 1, 2, 3, toppen, kast, bare den normalt venstre klik. Den her opnår stort set det samme som den anden top mid smoke. Den eneste downside er, at connector-spilleren kan komme herud og se nogen, der prøver at krydse til kasserne. Og at den nok ikke lige, så den giver ikke så meget cover. Så for eksempel, hvis I tager den på shop, så giver den ikke så meget cover. Men den er tættere på kort og nok svær at løbe igennem. Hvilket lige med om. Jeg glemte at forklare lidt med top mid smoken. Grunden til, at du kaster den her smoke, det er, at du tager information væk. Så du kan vinduespilleren, selvom der ikke er nogen vinduesmoke, så kan han ikke se, om nogen er kommet ud med det. Connector-spilleren kan heller ikke se, om nogen er krydset til kasserne, og det kan kortspilleren heller ikke. Og du kan igen dobbelt-click vindue fra foran kasserne og ved siden af. Så med den her smoke op, så skal du komme her. Skal du fik vindue herfra. Og herfra. Så egentlig så er den her top mid smoke vigtigere end vindue smoke. Og top mid smoken, den siger selvfølgelig, at du ikke bare kommer til at hoppe ned, rampe W hele vejen ned til connector. Det gør du ikke med den her. Den her kan du også spille lidt mere passiv med, fordi hvis C-tagerne nu pusher, så er det fuldkommen lige meget, om de sidder herude. De skal pushe hele vejen op, for at finde ud af, om midt er clear. Og så kan du bare sidde heroppe og vente på, at de kommer.
hvis de kommer. Det kan være, at du hører dem, og så kan du tænke, de to eller tre ude midt, der kæmper for at tage midt. En på B og en på A. Nu laver vi et sidehit. Det kan du bare gøre. Fordi det vil igen tage counterterroristerne længere tid om at clear midt. Men den vil selvfølgelig altid lade en spiller hoppe ned i underpass. Fordi du kommer ikke til at pike vindue før smoken op. Så kan du lige så godt lade være med kasten af smoke til at begynde med. Men mindre er det selvfølgelig en del af din plan. Og så var det connector smokes. Der er 2 af dem. En herfra. Du hopper oven på skraldespanden. Croucher. Sætter der tæppe. Og jump throw. Den er ikke sådan super consistent eller dejlig, hvis du spørger mig. Hver gang jeg kaster den, så synes jeg, der er et lille gap. Det er der ikke, men det er meget nemt for at se til at få information. Bare ved at skyde et enkelt skud, så kan de se næsten hele kort. Eller hvad det er. Så, men en bedre måde at kaste den på, det kunne være at komme herind, i det her hjørne. Sigt på toppen af tæppet. Så vender tæppet herop, midten, og så toppen af midten, jump throw. Lander lidt dybere ind i connector. Og så hullerne, der bliver lavet her, også lidt mindre. Den her smoke, det gør selvfølgelig, at du får meget svært ved at tage connector, fordi det er ligesom en smoke, du næsten kun kaster, når du går kort. Men den her telegraferer, den her siger bare til alle i connector, hey, vi går kort, pas på B. Og så hver gang jeg ser den her, så tænker jeg, no way de går af, jeg roterer til B eller sådan noget. Og så er der selvfølgelig også en smoke for kort. Du kan komme her. Hvis du kigger på døren herfra, og så finder højre side, trapperne, de er stok her. Så finder de her 5, hvad kan vi kalde dem, ting. Ja, de 5 brune ting. Så er den længst til venstre, sigter på midten, jump through. Du kan også kaste den bare ved at sigte lidt ned her. Den her smukker kort af. Du skal bare lige vide, at du giver dem adgang til ladder nu. Og ladder er en virkelig høj impact position. Så du skal lige passe lidt på med kasten her. Du vil næsten kun kaste den, hvis du laver et hurtigt A-split. Måske kaster du den for din midtspiller, og så går du rampe. Den her telegraferer os, hey, vi går op connector nu. Og vi laver et A-split. Så det kunne få kortspilleren til at sige det til hans hold, at han tror det er A-split, under de har smukket kort. Connector-spilleren kan bekræfte, at de har smukket kort, og ikke de presser med connector. Det er sikkert A-split, og hele holdet roterer sig til. Det skal I bare lige vide. Men I skal også huske, at den tager så lang tid om at lande, at I skal kaste den med det samme. Så fordi hvis jeg nu har et godt midspawn her, og vi laver hurtigt A-split, og jeg går midt, så skal min spiller først hen til spottet. Jeg siger, han står der. Og kasten, så det tager 1 sekund. Jeg kan løbe nu. Kaster nu. Så kommer til at det her. Okay, vi har flashes. Ned, og så løber bare noget connector. Så hvis du skal split af med den her i starten af runden, så skal du gøre det med det. Så er det her en af de første smokes, du skal kaste. Og ja, den siger til modstanderholdet, at det er A-split, så du behøver ikke at lave sådan en stor hemmelighed ud af det. Du skal ikke tænke, okay, vi smukker kort, og så går vi kort senere. Det er ikke så smart, fordi ladder, måske må lige ham ud, hvis der er nogen ladder. Men hvis vi går på B-side, så er der, okay, kom herind, i det her hul område, hjørne, den her bygning, det er store tårn, sigte herpå, ved toppen, hvor det her møder, eller herpå, det er det samme, når man kan se det hernede fra.
Eller det er det ikke, men det ligner meget det samme. Og så er det bare jump throw. Men mindre jeg lige missede den. Og hold op, jeg missede den. Ja. Den her tror jeg lander, ja. Nu skal jeg også sigte på det her lille mærke her. Så kommer her, sigter på det her lille mærke, jump throw. Jeg skal vide, at den tager så lang tid om at lande, at I ikke skal begynde at løbe med det samme. Så det er måske bedst, at hvis du har en spiller frem, og så han så piker, når du kaster den. Og fordi, så skulle den gerne, hvis I ikke er spottet, så behøver I ikke at løbe op. Og så skal I kun begynde at løbe, når den har sprunget. Altså poppet ud. Og så er der resmokes for vindue. Her fra top midt af. Det kan man kan godt bruge det her lineup fra T-spawn. Det er det samme. Du resmoker bare vindue, fordi nu laver du din anden fase af din midtkontrol. Og så det kan jeg jo gøre ved fra T-spawn af. Du kan, hvis du fake, at du har nogen ude midt, gør det fra top midt af. Kommer ind til de her kasser. Højre side, der er 2 små copies. Højre side ved hjulet på den her vogn. Croucher sigter på toppen, eller spidsen af den her kasse. Ikke den åbne spidse, hjørnet. Croucher sigter her, står op, left click. Ingen grund til at overkomplicere det. Den tager lidt lang tid om at lande. Men du kan også gå tilbage, sigte på toppen, bunden af den her antenne, løbe frem og kaste. Og bare vindue resmoke. Du kan også, hvis du er virkelig sej, ikke have noget bestemt lineup, og så bare vide, hvordan smoken løber hen, og så kaste den ud fra midten af. Og så er der top con smoke. Det kan du gøre fra venstre side, hvor man står ved hjulet herover, og så står man bag tønden. Så finder man det her andet palmetræ. Se, der er 2. Man finder det andet. Sigter, altså stillingsvægt. Vi snakker ikke om de der palmer. De findes ikke. Men finder det her palmetræ, finder det blade, eller palmeblade, hvad det hedder. Det er det, der går længst ud til højre. Så følger man den tilbage, indtil man ser de her 2 gaps. Sigter på midten og i bunden her, og så venstre klik. Den her smoke er virkelig god, fordi nu kan du gå kort, og du skal ikke tænke på så meget på at blive spammet, men du kan også gå gennem kon. Så hvor den her kon smoke er et stort rød skilt, hvor der står, at vi går kort, så er den her et stort rød skilt, der siger, går vi kort, eller går vi ikke kort? That is the question. Men igen, den her smoke landet, så kan du gå ind gennem stairs. Og så kan du også gå ud gennem jungle-siden. Så der er en her, der skal holde super mange vinkler. Hvor jeg kan nævne, at du bare kan gå lige ud gennem smoken. Jeg har set FaZe, de havde lavet sådan noget, hvor Kerrigan, han hoppede ind i sådan stairs og prøvede at lave kaos, imens resten af hans hold hoppede ud på junglesiden og bare tog fights. Eller så var det omvendt, så var det måske Kerrigan, der hoppede ud her, jeg kan ikke lige huske det. Men det her, det er sådan den anden del af din midtkontrol, eller anden fase. Anden del af din anden fase af din midtkontrol. Så første fase, det var top midt og vindue. Og så anden fase, det er den missede. Det var vindue og top connector. Og man kan godt kaste den her top connector smoke et helt andet sted fra. Herover, nemlig. Så kom ind, de her trapper igen. Kom ind, bliver stok her.
Sigter op på toppen her. Jump throw. Du kan se den her antenne igen. Og den lander nogenlunde det samme sted. Den, man kan godt gemme sig i copyen her. Så hvis I nu kommer her, og så kan I spamme, måske spamme copyen. Men mindre I har allerede fundet ud af, en spiller side, en spiller jungle eller CT, og så en stairs. Mindre vi har bekræftet, at der er 3 spillere i det her område, så tror jeg ikke, der er en spiller, der gemmer sig her. Ja, så kan man også smoke den anden. Man kan godt smoke connector, den jeg viste før. Den er lidt her. Sådan der. Den kan man godt smoke fra top midt af. Du kommer bare herind i det her hjørne. Du kan ikke ses fra vinduet. Du sigter bare på toppen af antennen. Venstre klikkast. Det bliver ikke mere simpelt. Jeg ved ikke om det er en god eller dårlig ting, om det bliver mere simpelt. Og så bag på A-side, så er der en sandwich molly. Den er måske ikke så kastet, man kaster den ikke så meget, fordi hvis man nu skal have sandwich på the side execute, hvilket hvor man kaster den på, så så er det dumt, hvis man kaster en molly her, og så brænder sådan halv HP, og man ikke engang kommer en fight endnu. Men når man nu paffer mod default, og der er en chance for, at der kunne være en CC her, og vi har en molly til overs, og det kommer ikke til at betyde noget, så kan du bare kaste en sandwich molly ved at komme her til siden af den her, siden for muren, så I ikke længere kan se pælen, eller I må godt se den der pæl må I ikke kunne se. Og så sigter jeg op på den her top, så finder det her lille sorte mærke, og bare venstre klikkast. Den er meget simpel. Og så er der selvfølgelig lanterneflashes. Alle kender dem. Alle kaster dem på de forkerte tidspunkter. Eller mange gør. Man skal ikke være sådan, okay dreng, vi rusher af, lad mig kaste en lanterneflash. Det gør man ikke. Det er heller ikke, okay, vi laver et side execute, første flash, lanterneflash. Det er det heller ikke. Du kaster den her flash, fordi at dit hold, du har en entry, der skal ud og clear det her område, også default. Så Apex og default og hernede skygge skal clears. Du kommer til at blinde hernede. Den er også okay effektiv mod default. Og den er især effektiv og designet til her. Og den er, hvis ramt ved smukket, så kan man stadig godt kaste den. Jeg mener ikke, at den får lige foran under her. Det er den ikke så effektiv til. Men sådan noget som Tetris, så der kan du godt kaste den. Men det er ikke den første flash, I kaster. Første flash, det er en dyb flash. Bare jump throw eller run jump throw. Men bare du kan kaste den dybe flash, og så følge den op med en lanterneflash. Fordi de første vinkler, vi peaker hernede fra, det er hvad? Det er ikke default. Det er ikke skygge eller shadow. Det er ikke Apex. Nej, det er bænk. Det er triple, og det er CT. Det er det første, vi peaker. Så hvorfor skal vi kaste en flash til det her, når vi først kommer til at peak det her? Lige præcis. Vi skal have en dyb flash, som viser igen. Kom herop. Støren, hvor man også kaster lanterneflashes fra. Lanterneflashes er bare
over den her lampe, eller en lanterne, hvad du vil kalde det. De hedder lamp flashes på engelsk. Så den anden flash, den første flash, det kan du bare lave en jump throw, og så kan du følge op med en lantern flash, det vil være godt. Den er meget mere effektiv mod sådan noget som, der er nogen, der måske vil spille her, hvis Palace er smukket. Så den her flash er meget god til at blende dem. Og så her er den her meget mere effektiv mod dribble, og den er ikke super god for CT, men det er bedre end en lanterne flash. Hvis du er virkelig sej, og du kan løbe og kaste en flash, og så back up, så følger vi op med en lanterne flash. Lanterne flashen skal ikke være præcis. Det skal ikke være præcis. Hvor er det sådan? Nej, det var den her pixel. Sådan er det ikke. Bare en nogenlunde lanterne flash er bedre end ingen lanterne flash. Så igen, den første flash, hvis jeg lige må vise det, jeg sigter bare. Altså jump throw, du kan sigte enden af den her. Du kan også lave det som normal jump throw, eller W jump throw, det er op til dig. Helt knap. Så her, den er meget bedre mod meget mere effektiv mod CT. Ikke nogen grund til at line de her flashes op, hvis vi rusher. Der skal du bare, hvis du træder 4. eller 5. spawn, så bare lad være med at overkomplicere det. Vi vil bare blinde nogen, der er CT'er, der er her, fordi det er sådan det makse, de kan nå. Måske default, men så vil vi nok spotte dem. Fordi de første spawn, han skal bare løbe ud og have gun ud og prøve at få nogle kills. Han skal bare entry, fordi han er bedste spawn. Og så er der de der instant window smokes. Dem, jeg har ikke lige kommet instant på mig, så jeg kan ikke lige vise dem lige nu. Men jeg skal nok lave sådan en lille ekstra follow-up guide til de der instant window smoke. Og så er der CT smokes. CT smoke, du kom bare herhen. Så der er flade del af muren. Sigter op den der traphæl, der stikker ud. Sigter i midten, jump throw. Bare jump throw. Den her er meget god, fordi den lander oven på CT, så den spreder lidt mere ud. Jeg skal sige dig, at du ikke skal kaste den her smoke, hvis du gerne vil have CT. Fordi det giver ikke mening at smoke bum, bum, bum. Og så prøve at tage CT. Du smoker det, fordi du ikke vil fight det. Men hvis du ikke vil fight det, så du ikke kan have kontrol, hvorfor vil du så have den her kontrol? Fordi målet med postplan på T-zonen, det er bare, skal jeg CT eller jungle, så vinder vi jo runden. Hvis vi har CT, og bomben er plantet default, hvilket den skal gøres, når vi skal have CT, ligesom vi skal have CT, når bomben er plantet default, så er det fordi, vi kan sidde her, vi har crossfire på bomben med en Palace-spiller, sidder heroppe, han skal bare prøve at, det er ikke så snart de taber bomben, så jeg bare prøver at dræbe diffuseren. Så når diffuseren prøver, altså hvis diffuseren faker, så skal han holde Palace, så kan CT-spillerne skyde ham i ryggen. Hvis han faker, prøver at skyde CT-spillerne, så kan Palace-spilleren skyde ham i ryggen. Han har nok en holdkammerat, der misser i en 2 mod 2. Så det er lidt, jeg skulle lige til at sige kompliceret. Men der er mange forskellige situationer. Det var bare sådan basis, hvorfor vi gør hvad. Hvorfor vi tager CT for eksempel. Og underpass flash. Nu kommer her. Ikke noget bestemt lineup, bare gå langs muren her, indtil du kan se over døren. Det behøver ikke være sådan super præcis, som vi gerne kunne se hele døren. Det behøver ikke være så meget ud. Det kan være her. Det her det er okay. Det kan være her. Det er så ikke okay. Det her er okay. Nu er flash underpass for din
underpass-spiller. Fordi så, hvis der er nogen, der holder her og prøver på shop, så vil de ligesom være blind. Fordi de skal holde for underpass-spilleren, hvis han nu piker. Så skal de selvfølgelig kigge mod her. Men så er Flash kommer til at blinde dem. Men du skal ikke bare mindlessly, uden at tænke over det, kaste den her Flash. Du skal sige, at du kaster en Flash. Fordi det sidste du gør, det er at blinden gør din underpass-spiller blind, og så dør han på grund af det. Og så rager han. Det kan vi ikke have. Vi skal altså arbejde sammen, og så skal sige, flash your underpass. Og så kan det være sådan, okay, flash your underpass. Og så piker på den. Det er bare en ting, man kan gøre. I kan også bare clear det sammen. Kom lidt dem på bagved. Der er også en self underpass flash, jeg ikke lige kan, men den ser nogenlunde sådan herude. Men den lander bare ikke heroppe. Ja, jeg kan den ikke. Men så til allersidst på T-siden, så kan jeg jo komme ind i Palace, til de her 3 pæle, 1, 2, 3, gå op til midterste pæl. Hvis du kigger fra den her vinkel, så er det venstre side, helt langs muren, så du ikke kan se det mere. Og så sigter jeg på lige under det her brune, så der er brun streg lidt under det. Så går jeg frem, og så når jeg når igennem døren, så kaster jeg. Jeg kan godt holde den klar inde, og så give slip, når jeg så går igennem døren. Så det er igen op til den her venstre, midterste pæl, venstre side. Læg lige under stregen. Løb frem. Og slip. Den her er god for... Den kommer ikke til at tage nogen oven på balkongen. Men det er heller ikke det, du måler. Det burde du vide, fordi det er dig, der kaster den. Og så... Den kommer til at tage herunder, så nogle herunder, de skal enten smoke den, eller så skal de fuld fight. Og så kan man godt lave et lille trick med den. Det er, at man har en klar. Man kan bare stå her og holde, hvis man er bange for, at man bliver pushet. Men så kan man holde her, og så starte med at shifte, og så begynde at løbe til næsten allersidst. Fordi når du bare løber sådan her, så løber du i ret lang tid. Hvis jeg står heroppe, og jeg hører, du begynder at løbe, så kommer jeg til at peak dig, når du løber, fordi du er ikke klar. Selv hvis du løber med din våben, med en AK ude, så løber du. Du er ikke præcis. Du kommer til at whiff alle dine skud, imens jeg kommer til at dræbe dig. Derfor er det sådan et trick, det er godt. Fordi så kan man... Så ved spilleren... Og nu misser han så. Så ved spilleren, der står heroppe, ikke at du løber. Sørg for at øve det her utility. Det er meget vigtigt at kan sådan... Kun sådan basic smokes her. Det her smokes er bare virkelig basic. Det er det basic og det basic. Mest basic nogensinde. Så er det der smokes, jeg lige har kastet. Nu ved jeg godt, det ikke var det rigtige lineup, men det er alligevel noget, I skal kunne lære. Fordi det var skal mere frihed. Hvis din in-game leader ved det utility, du kan, eller bare noget af det, så kan han lave meget mere executes-agtigt. I stedet for at være sådan, okay, vi defaulter, vi skal gå tage den til 2 seconds, om 2 sekunder, skal det bare være. Okay, dig dropper en smoke, jeg smoker vinduer, eller dig, jeg dropper den her smoke, resmoke vinduer og top con, resten af kom af, og så er vi sådan, okay, vi har en smoke tilbage, du der, smoke CT,
Og du der kaste lanterneflashes, du der Molly Sandwich. Og så kan du der gå Palace og Molly Shadow. Du behøver ikke at kunne alt det. Et execute burde ikke have alle de her ting. Men det er vigtigt, at I kan noget, så selv hvis der kun er én spiller på dit hold, som kan det her utility, og han så dør, så hele din strategibog ud af vinduet. Du kan ikke, eller strategibog, så alle dine muligheder bare kastet ud af vinduet. De dør simpelthen med ham. Fordi du har ikke nogen spiller til at kaste højreside smokes. Dem her. Okay, de falder ned, men du ved, hvad jeg mener. Du har ingen spiller til at kaste smokes. Du har ingen spiller til at kaste top con smoke. Ingen spiller til at resmoke vindue. Ingen spiller til at smoke CT. Ingen spiller til at smoke køkken. Det er fedt nok, at du ved det, men hvis din IGL ikke ved det, så vil den ikke have dig til at kaste et lineup, du ikke kender. Og så kan du, og hvis I har jeres egen lineup, sådan, jamen jeg kaster CT-smoken heroverfra, eller jeg kaster jungle og stær-smoken herfra, eller herfra, så er det også okay. Hvis I har jeres egen lineups, så bare hvis I ikke har nogen lineups, så kan I kaste det her. Og så på CT-siden, det bliver lidt mindre line-up og lidt mere, hvorfor vi kaster hvad. For eksempel, en smoke i bunden af connector. Hvorfor kaster vi den her smoke? Hvad gør den her smoke? Rimelig meget. Den her smoke betyder så meget. For det første, nu kan vi holde kort, uden at blive dobbeltpigget. Nu kan vi holde her, uden at blive dobbeltpigget. Vi kan være aggressive, vi kan peek underpass, vi kan peek top mid, vi kan gå herud, få en flash fra en teammate, løbe ud, vi kan alt muligt. Så derfor den her smoke er så vigtig. Ikke at I skal lære at have line-up, men bare at I ved, når I ser den her smoke, så ved I, hvad deres mulighed nu er. For eksempel, jeg er ude top mid, okay? Det kan ikke peek underpass uden jeg ved det. Vi kaster den her smoke. Og hvis jeg ikke ved, hvad den her betyder, hvis jeg ikke ved, at de kan peek mig derfra, så kommer jeg selvfølgelig bare til at gå sådan her ind, og så blive skudt i hovedet. Sådan går det ikke. Så når I ser det her smokes, så ved I, hvad det nu betyder. Både at de kan peek underpass og være meget mere aggressive og flere muligheder, end de havde før. Og så er der også en granat til vinduesmoken. Jeg husker, at jeg plejer at bruge det her lineup, hvor jeg kommer herind. Sådan at den her. Ser den her sorte prik. Højre klik, jump throw. Den lander på den anden side, så den skader mig ikke. Og jeg kan også bruge det helt samme lineup på som en flash, fordi flashes og granater har samme fuse time. Det betyder, at de springer på præcis samme tidspunkt. Og så igen, det giver mig simpelthen mulighed for at ødelægge vinduesmoken. Og peek her. Det kan være, at jeg kaster den for en teammate, som står heroppe med en AVP. Det kan også godt være. Det kan være, at der er et andet lineup. Jeg har set sådan en lineup, der sådan her. Det var det ikke. Det lineup, der ligner nogenlunde, hvor den simpelthen lander bag pladen her. Og så ødelægger vinduesmoken, hvor man ikke tager skade. Det kan man også. Hvis du ikke gider kaste et lineup, så skal du også bare højreklikke smoken her. Okay, ikke lige sådan, men... Du kan kaste den her granat, og så... kan du poppe her. Den er ikke så god, fordi du kommer til at tage meget mere skade, men det er heller ikke et lineup. Og så er der en molly for kassen deroppe. Hvis et hold vil spille for midten, eller lad os sige, det løber ud 2 kort, så B-spilleren og kortspilleren går kort, konspilleren kommer fra connector med en flash fra A, og lidt lige meget herud, som jeg sagde før, jeg sagde før, fordi hvis det kan sådan en smoke, så skal de bare sidde her i midten af ingenting.
at holde, og det kan også være heromme. Så derfor er det vigtigt at kunne molly de kasser fra vinduet. Og de andre kan det jo ikke bare molly den. A-spilleren kan helt over på A-side, og skal B-spillerne virkelig til at tage deres molly frem, når de kan blive peaked. Nej, det tror jeg ikke. Så derfor vinduespilleren vil gøre det. Så han kan komme herop, se på den her ting, se på der hvor der er 3 og den der søjle møder. Så uden at rykke sin mus, gå om bag vinduet, løb frem og kast. Og den får simpelthen hele det her område. Og det kan også, man kan også godt gøre det, når der er smukket. Så er det igen, og bare herop. Sigter her. Og ned, helt bag vinduet. Sørg for, at man er i midten ved at bruge sin radar. Løb frem, kast. Den vil ikke være sådan 100%, men hvis den er nok til at få en spiller herom til at tro, jeg bliver mollet ud, og så løbe ud, og så blive skudt, så er det okay. Man kan også gøre det på en anden måde. Det er det. Ved at komme herop, se den her store streg. Du kan se, der er en lidt tyndere streg her. Så gør det. Gå tilbage og bare gøre det helt samme som før. Så vil det give det samme resultat. Du kan også Molotov underpass. Bare ved at gå herop og sigte på den her prik. Så gå ind foran bænken. Sigte på den her prik. Venstre klik. Lidt over den der prik. Venstre klik. Så kan du fange en spiller herunder. Og du tænker, hvorfor er det? Men så har vi lige hvor vi vil have ham. Så han er under, ikke? Han er stok. Vi smider en granat ned i hovedet på ham. Nej, vi smider 2 granater ned i hovedet på ham. Nej, vi smider 3 granater ned i hovedet på ham. Jeg har faktisk set et klip fra en gammel kamp, Mongols mod Aurora. Connector-spilleren Blitz kastede 3 fra Mongols. Blitz fra Mongols. Kastede 3 granater ned i hovedet på Auroras in-game leader, Matcher. Og det døde han på. Det var så vildt. Og man kan sagtens også bare kaste de her smoke granater, når der er smukket. Ikke noget line-up, bare brug følelsen af granater. Tag noget øvelse. Og så er der også en defensiv court smoke. Det er ikke line-up, det er bare du kaster den her. Du vil have den til at bounce af her, og den lander her. Det her er meget vigtigt. Du kaster ikke den her i starten af runden. Du kommer ikke bare op og siger, jeg kaster den her smoke. Fordi, hvis der er ingen vinduesmoke, hvis der er ingen connector smoke, har du så en grund til at kaste den her smoke? Nej, ikke hvis de her 2 smokes ikke er der. Fordi, du kaster den her smoke, fordi du ikke vil have, at de går kort. De kan så ikke være kort, hvis din vinduespiller sidder her med en AVP eller sådan noget, og kigger her. Og heller ikke hvis din connector-spiller løber ud og begynder at kigge på underpass. Fordi din connector-spiller burde i hvert fald have nok awareness til at tænke, okay, de smukke vinduer, lad mig peek connector. Eller sådan skal vi ikke tænke. Vi skal tænke, kan vi ud midt? Okay, chance for at ud top midt, meget større end underpass. Så vi er peek mod top midt, og ser mod top midt. Ingen grund til at kigge mod underpass lige nu, fordi de kan ikke være der. Men hvis en connector-spiller nu gør det her, så er det fordi, at den burde have regnet ud, at de ikke kan være top midt. Fordi hans vinduespiller holder. Så hvorfor skulle man kaste en smoke? Præcis, det gør man ikke. Det gør man simpelthen ikke. Og det er en fejl, mange laver. De kaster den bare i starten af runden, uden at tænke over, hvorfor de kaster den. Men hvis der er en top mid smoke og en window smoke, så burde du heller ikke bare kaste den. Fordi hvis din
Connector-spiller er sej, og han har kastet en Connector Smoke. Hvilket mange burde gøre. Så kan han holde kort for dig. Så ingen grund til at smoke blokere et område, hvor det ikke engang kan være endnu. Ja, jeg vil selvfølgelig gerne smoke det, når han bliver presset. Sådan, og han begynder at tage fights. Så kan det være, okay, jeg skal det måske smoke. Eller også er det for sent, og jeg tænker, jeg skal fight med ham. Det er ikke sådan, at jeg tænker ikke, jeg skal fight, nej, jeg skal smoke. Jeg skal fight, nej, jeg skal smoke, nej, jeg skal fight. Jeg tager en beslutning, og det er det, jeg gør. Er det den bedste beslutning? Måske ikke. Det er bare den beslutning, jeg tager. Sådan er det bare. Man kan ikke lave perfekte calls og rotationer og gøre det bedste i hver runde i et fast-paced spil som Counter-Strike. Ingen engang Dunk kan gøre det. Det er der ingen, der kan, fordi det går så stærkt. Så hvis du ikke kan følge med, så skal du så kan det være, at det er dit awareness, der holder dig tilbage. Hvad er det mere? Defensiv B-smoke. De fleste B-spillere jumpspotter bare. Jo højere og højere niveau du kommer på, jo bedre skal dine jumpspots være. Men så snart du ser nogen, så er den defensive B-smoke. Der vil bare være et højre klik mod pælen her. Og så kan de løbe bench eller et andet sted, eller gemme sig ved en stadigvæk. Eller endda gå under vinduet. Man kan også kaste en anden variation. Så hvis man igen jumpspotter, og så snart man ser nogen, i stedet for at kaste den her smoke, så når man igen ikke noget, og der er nogen, så kan man smoke midside eller foran, som man kan gøre sådan her. Og den her laver sådan en mur her, så hvis du kommer ud her som T, så har du nok ikke tænkt dig at løbe igennem det her. Og det kan B-spilleren så spille rundt om. Og tage en fight, gå bag gennem cover, spam smoken, hold herude. Og sådan, gå igennem smoken. Måske. Det kommer bare, det er en god smoke at kaste, hvis man løber på backside. Ikke så en god grund til at kaste den her, hvis du alligevel kommer til at gemme dig herom. Fordi det er meget normalt, man kan godt bare hoppe over den. Det går her, okay, han er der, og så kan man bare løbe ham ned. Og nu har du ingen smokes til at gemme dig bag. Så hvis du tænker dig at spille herover, så giver det nok mening at smoke midside. Og det er bare sigt mod sidet, altså ind i midten af sidet, eller bare på det her lille område. Højre eller venstre klik, det skal nok gå lige meget hvad. Nok venstre klik, fordi den får mere fart hurtigere. Så er der også en defensiv A-smoke, og I skal også forstå, hvorfor man skal kaste den. Det giver ikke så god mening bare at smoke rampe i starten af hver runde. Nogle runder kan man smoke palace, andre runder holde sin smoke, andre runder smoke rampe. Du skal bare lade være med at være på autopilot. Hvis du er på autopilot, så tænker du ikke. Så bliver det ikke bedre. Man kan selvfølgelig have en protokol. Man kan så noget, man falder tilbage på. En reaktion, man har trænet, og noget man gør, som man allerede har planlagt at gøre, men det er andet end autopilot. Men en defensiv A-smoke, det kan for eksempel være mellem default og ild her. Eller, ja. For den her smoke er meget god, fordi hvis jeg var spottet default, og jeg kaster den, så lige pludselig så kan jeg være herom, jeg kan være herom, jeg kan være herom, jeg kan stå herude. Jeg har et muligt off angles, jeg kan spille, fordi den her smoke kommer til at dække mig. Hvis jeg har spottet herom, okay, kaster den af smoke. Så er der bare, nu kan jeg komme herom og få et fight på Tetris, nu kan jeg være herom igen. Man skal ikke spille den her med en riffel. Chancen for at du rammer det her skud er rimelig lav. Men mindre du er en Nico eller et Dunk, så kan du måske godt spille det her, hvis du har hurtigt nok reaktioner. Men ellers så kan du falde tilbage igen. Du har spottet her.
Du kan peek ud, du kan flash over, du kan holde Palace sådan her, hvor du helt dækket af smoken. Du har så mange muligheder. Og så noget utility, man kan kaste herfra. Det er simpelthen bare... Så gå her, det her hjørne. Så på den sorte markering. Venstre klik. Smoke for Palace. Måske hørte du en Palace, og måske er ham her Palace-lykkeren ikke god nok til at kunne molly under her, når der er smoket. Så du kan bare blokere ham. Nu kan han ikke kaste hans line-up længere. Eller måske kan han. Men det vil i hvert fald svært for ham. Og nu er der også en smoke, så nu kan du med den her smoke oppe, så kan du spille her om. Nu kan spam-smoken kan spille her, og så prøve at fange rammespillerne, når de løber ud. Så jeg kan nævne, at du har mere frihed til at flashe over her. Ved bare komme her i det andet hjørne. Tryk på den her bræde. Flanke. Venstre klik. Den er en god flash for Tetris og rampe. Det er en runaway flash, så du bliver ikke blind, men de bliver blinde, så de opdager dig. Det er sådan, han er under Palace, han er skygge, eller whatever. Han er dernede. Og så snart de sådan her flash, så er det sådan et halvt sekund til at tage en beslutning. Holder jeg på hans peak, hvis han peaker før hans flash popper, eller vender jeg mig om, vender på hans flash popper, og så peaker jeg. Hvis jeg vender mig om, jamen okay, så er jeg død, hvis han peaker før den popper. Hvis jeg holder for ham, og han så peaker efter den popper, så er jeg blind, så får jeg ham nok ikke. Og det er virkelig fedt, at det er ikke fedt. Det er ikke noget, du skal, men der er mange, der ikke ved, at det bedste CT-sporen kan høre det bedste T-sporen, når T'en kommer her op af de her trapper. Hvis altså CT'en bare rusher hernede, så er det faktisk mange, der bliver ved med at løbe her. Så hvis du kan starte ikke alle dine runder, men bare et par runder hernede. Okay. Hey, jeg hører nogle Palace. Smoke Palace. Og så med det samme krydser til default, eller holder en flash. Hvis jeg er allerede ude i rampe, så kan jeg bare den her. Og så få nogle kills. Jeg kan også gå op her. Jeg har alle mulige muligheder. Det er sådan, okay, jeg kommer til at smoke Palace nok lige meget hvad, fordi jeg vil ikke have, at nogen lurker i Palace skulle pick mine connector eller junglespillere, eller bare kunne gå ud på A-side. Så Palace-smoken er bedre end rammesmoken, hvis du spørger mig. Men det er også, du kaster Palace-smoken på grund af, at du spiller mod defaults. Og så når flashen også kan være ret god. Ja, det var hvis det der... ja, man kan også godt kaste flashes for en selv, bare højreklik over default, eller hvis du sidder herom, kaste den på her. Eller også kan du bare kaste flashes for dine A-spillere, hvis du smukkede af her. Så kan du nok ikke det, men bare for at købe din A-spiller lidt mere tid. Eller købe dit hold lidt mere tid. Og i den her defensive smoke, du kaster ham for at købe tid. Sådan, det gælder så over for B. Du køber tid, du prøver at få der går så lang tid som muligt før tæerne planter. Så du smoker midside. Og fordi alt til at komme ud, og den står smoke hvor er han. Så de går bare en eller anden vej. Og så skal du funnel dem ind til dig. Og skyde dem. Ja, der var ikke vist mere. Der var vist ikke mere. Det var
Jeg håber, I kunne lide det her. Lige den her guide. Jeg kommer til at lave en intermediate og expert guide, der fokuserer på mere komplicerede smokes, som for eksempel insta B-rush smokes, altså de smokes på det her level, som du kun kaster, når du rusher. Du kaster den ikke af nogen anden grund. Det er sådan expert levels. Det er ikke noget, jeg vil gå for langt ind. Jeg vil ikke gå for mange detaljer ind i det nu. Men vi ses til næste gang.